første omgang, der kom sådan en meget positiv stemning om, at der skulle flygtninge til landet. Men efter nogen tid, så vendte stemningen jo kraftigt. Man begyndte at se på de store integrationsproblemer, der kom. Man begyndte at frygte, at man ikke længere havde kontrol med de danske grænser. Og resultatet af det hele blev altså, at der kom en stemning for, at vi er nødt til at stramme op. Man har gjort alt, hvad man kunne for at signalere, at man ikke ønskede ret mange flygtninge og migranter til landet. Det er ligesom det, der har været pointen ved hele serien af stramninger. Smykkeloven er den mest opsigtsvækkende stramning, fordi den vagte så stor og international debat. Smykkeloven går ud på, at når der kommer nogle flygtninge til Danmark, jamen så får de så frataget deres værdier, uanset om det er kontanter eller det er smykker over en vis grænse, fordi det på den måde skal være med til at finansiere opholdet i Danmark. Men det var mere sådan en symbollovgivning. Det, der sådan betyder noget, det er fx, at Danmark ikke tager kvoteflygtninge mere. Det er, at nogle flygtninge, man tager gennem FN-systemet, men som man nu har sat på standby. Vi har jo den meget omstridte integrationsminister, Inger Støjberg, som er jo sådan en meget rapkæftet dame, der godt kan lide at sætte tingene på spidsen. Og det var faktisk en del opsigt, det der med, at hun lavede sådan en kæmpe kage, der må man nå 50 udlændingsstramninger. Det kan godt være, at man skal stramme, men det kan godt være, at man ikke lige skal stå og prale med alle de stramninger, man har lavet, fordi det rammer jo også nogle folk. Men det har hun altså valgt at gøre, og Dansk Folkeparti har jo så trumpet det med at uddele endnu en kage, der man nåede om omkring de der 100 stramninger. Så de der kager er blevet symbol på stramninger, selvom det jo er en lidt fjollet måde at kommunikere på.